Hej, mit navn er Emil Geldof, og jeg er stifter af VR CPH, VR Copenhagen. Jeg vil lige lave en lille video, hvor jeg forklarer lidt om, hvad det her 360 graders video, virtual reality video, kære barn har mange navne. Hvad er det for nogle begreb, vi arbejder med, og hvad er det, de her nye videoformer kan? Helt simpelt, så er det videoer, som kan afspilles på en eller anden måde i et 360 graders miljø. Hvilket vil sige, at du for eksempel kan bruge din mobiltelefon til at se en video, ikke bare som du ser den normalt, hvor du sidder med den i hænderne og kigger på en video og holder den stille. Jamen så er det faktisk en video, hvor du kan selv bevæge mobiltelefonen rundt og selv bestemme, hvor du vil kigge hen, og rent faktisk 360 grader rundt. Konceptet går meget ud på at drage seeren, brugeren ind i et andet univers. Det kan være et videounivers eller et spilunivers. Hvis du skal have virtual reality, så skal du have anskaffet dig sådan et par briller her. Det her er en helt billig løsning. Det er sådan et cardboard. Du får simpelthen for 30 kroner et samlet selv sæt, hvor der er to linser, som du kommer til at kigge igennem. Og så sætter du din mobiltelefon ind i brillen her. Lukker til. Og så kan du simpelthen se videoer i 360 grader. Uden at du bliver forstyrret af alt muligt omkring dig. Og så får du lidt oplevelsen af at være inde i den her virtuelle verden. Det er meget vigtigt også at bruge headset. Jeg har også sådan en her, som er en lille videreudvikling, som er et headset, som du kan sætte på, hvor du spænder den fast til hovedet, så du ikke skal stå med hænderne op foran, og igen sætter din mobiltelefon ind her. Der findes også nogle andre løsninger på området, som er i lidt anden prisklasse, og som kræver noget lidt andet udstyr. Der er blandt andet Samsung Gear VR, som er en af de førende produkter på markedet lige nu, hvor du sætter din mobiltelefon ind, og får en endnu bedre oplevelse, fordi at de her VR-briller er simpelthen skræddersyet til at afspille film med din Samsung-telefon. HTC Vive er en anden mulighed, og hvis du skal op i den helt store, så er der Oculus, som du kører gennem computeren. Det er også muligt at spille spil gennem de her VR-headset. Jeg specialiserer mig i at lave videoer, så det er det, jeg ved mest om. Men igen, det handler om at få en anden oplevelse af at se video, end du plejer at gøre. Og mit råd er at starte med at gå ind på Facebook, eventuelt på VRCPH's Facebook-side. Tag din mobiltelefon. Det skal være en nyere mobiltelefon. For eksempel en iPhone 4, der er systemet ikke helt up-to-date. Så hvis du ikke selv har en ny iPhone 5S, eller en iPhone 6, eller en nyere Samsung, så prøv at låne en af dine venner. Så prøv at se de her videoer, og prøv at bevæge dig lidt rundt. Og næste skridt er så måske at prøve det med et par cardboard-briller, for ligesom at få en oplevelse af, hvordan det er. Og ja, alle fremtids forudsigelser siger jo, at det her bliver det helt store, det bliver en ny måde at se video på. Jo før man kommer i gang, jo før får man goderne af at få en helt anden oplevelse, og får muligheden for at prøve noget, som andre måske ikke har prøvet endnu. Så jeg vil anbefale jer at prøve enten at gå ned i nogle af de butikker, der er. Der er en butik nede i Kødbyen, som man kan besøge og komme ned og prøve forskelligt udstyr. Og så ellers løbende følge med i, hvad der kommer video, for det er faktisk en ret unik oplevelse, man kan få med nogle af de her virtual reality 360 videoer. Og det bliver kun bedre og bedre med tiden. Så det var det herfra, en lille introduktion til virtual reality og 360 graders videoer.